God aften og velkommen. God mandag aften. Der er 10 minutter til TV-avisen. Lægger sig Netflix. Lad os sætte noget mad over. Men ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Jeg skal så nok... Det er jo fordi det der pastasalat skal lunes en halv time i ovnen, jo. Men sådan svinekotelet skal jo ikke stege sådan en halv time. Så det kan godt være, at jeg skal tage måske et time, eller hvor lang tid tager så stege en svinekotelet på den side. Jeg bliver også bare nødt til at komme videre. Jeg vil se den tv-avis om 10 minutter nu, har jeg besluttet mig for. Lad os bare køle den pastasalat på en tallerken. Så må jeg bare stege den der. Stege den svinkotelet her. Og put den oven på tallerkenen, og en gang er stik færdig. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille kameraet, lige stille her. Jeg vil godt se den tv-avis, fordi finansloven er vedtaget i dag. Det har været en aftale. Vi skal lige stemmes gennem i Folketinget, tror jeg. Vi har lavet en finanslovsaftale, men det bliver nok, det skal endelig vedtages i Folketinget. De er blevet enige om en finanslovsforslag for 2022. Gratis tandpleje for 18-21-årige, det var en god idé. De har ikke så mange penge, de unge der. Og i hvert fald heller ikke dem på SU og kontanthjælp. Så det kunne da godt, hvis de kunne udvide det til, de bliver 30 år eller sådan noget. Gratis tandpleje for 18-25-årige. Yes, det her er en stor portion, det er det, men der er så også kun deres salat og sådan noget. Og pæt, det er jo ikke 1 kilo kartofler eller sådan noget. Der er meget på. Vi skal også have noget fedtstof på stegepanden her. Der er faktisk tændt på stegepanden. Så... Men der mangler et eller andet. Jeg tror, jeg skal have en flåde tomater over på det her. Lad os bare stege den der åndssvage svinkotelet. Det er jo kun 95 grader, jeg opvarmer. Det er alt for meget fedtstof det her, men lad os bare putte det på. Så er der i hvert fald fedtstof i panden her. Lad os åbne en dåse flåtomater. Har stået mega lang tid her. Der er stadig et par stykker tilbage heroppe i skabet. Det er heller ikke for hårdt, det er så mega skarpt. Det er lige så skarpt som en kniv det her. Vi skal lige have noget salt på og peber. Der er ikke rigtig noget smag i sådan noget. Så putter bare lidt på og vær. Nu har jeg åbnet sådan en basilikum, men jeg kan bedst lige timian. Der er basilikum, oregano og timian. Jeg ved ikke, hvad der er så meget, men jeg kan bedst lige timian. Putter bare alt muligt på, for det smager ikke af noget som helst. Kom tanker om, at jeg har en lille dåse oliven. Og så simpelthen en dåse flåtomat over. Så lige pas, det er så skarp som kniv, sådan en her. Jeg kunne putte bare en masse oliven på. Putter bare hele glasset på. Der er så et glas sort oliven her. Lad os bare putte det hele på. Jeg ved ikke, hvad det smager af. Men de der oliven for lille, de er vildt gode. De er rigtig gode. Ikke vildt gode, men de er gode. Billige og gode.
det sorte oliven. Ej, kan du bedre, kan bedre lide grønne oliven? De smager ikke rigtig noget, de her. Dem skal jeg ikke have noget. Det er nogle, min mor købte dem for mange måneder siden nu. De smager ikke noget. Det er de meget putte på, jo. De smager ikke noget. De smager ikke specielt godt, men de kan godt spises. Og så hælder det ud. Gider vi simpelthen ikke. Jeg spøler mig lige ud, men det er fordi, de smager ikke af noget specielt, man kan godt spise dem og sådan noget. De smager bare ikke af noget sådan rigtigt. De smager, det ved jeg ikke, af bønner eller sådan noget mærkeligt noget. Så putter vi det ind der. Ej, jeg hælder det ud, fordi de her glas skal ikke bare smides ud. Nu går jeg derned i genbrug. Jeg har sådan en pose her med alle mulige glas og pap og sådan noget. Så skal jeg dernede og med mod. Lad os få den her på stegepanden. Svinekoteletten her. Så må jeg stege den her svinekotelet, mens ser nyheder. Der kommer også nyheder kl. 21. Lad os få den dejlige grisekotelet, svinekotelet på her. Lad os bare skrue ned på 7. Fordi så skal jo koge eller varmes lang tid op i ovnen. Lad os bare skrue ned på 7. Og selvfølgelig en masse salt og peber på. På det hele der. Jeg skulle lige have skyllet mine fingre, nu har jeg rørt med det der kødsaft. Nu har jeg med alt for meget peber på. Vend dem lige om og salt på den anden side her. Og peber. Der kommer alt for meget peber, så er der i hvert fald masser af peber på. Yes, det var det hele. Jeg tror ikke, vi har mere tid nu. Men og så skal vi have det der æggeurt. Det skal have, lad os give det 40 minutter. Jeg skal ikke stege 40 minutter, men det der ovnen er lige kommet i ovnen. Lad os lige give den 35 minutter. Eller en halv time eller sådan noget. Og så skal vi have tændt TV-avisen, starter om 2 minutter. Nej, det gør nok. Nu starter om 3 minutter. Ja, fordi mit ur er langt foran, yes. Men lad os bare stoppe.